Kirkevold sætter sig nye mål 2050, scorer fremragende odds på suveræne FC Barcelona 2023, trods spænding til sidst. Chelsea fik 3 tiltrængt point 2022, skuffet Hobro Skurk. Jeg står med en flad fornemmelse 2009. PSG rejste sig efter CL-skuffelse og smadrede chanceløse Mets 1943. Van Dijk frustreret efter United nederlag 1937. Bjelland kostede nederlag og blev skadet 1908. Vind lækkert smart. TV, deltag i konkurrencen nu, 1855, Silkeborg træner, vi skulle have kendt vores besøgstid, 1854, rasende fans løb på banen, da West Ham tabte til Burnley, 7:15, Thomas Berg, vi havde fortjent sejren, 1820, bedst og værst, målpål redde det ene point for Hobro, 1808, Hobro tabte stort skridt i jagten på top 6, 1806, Schmeichel og Co. sejret mod bundklub 1755 Brøndbo. Der er positive stemninger omkring landsholdet 1727. Vildt odds tilbud på Brøndby sejr søndag i Horsens 1723. Linket Rashford har stort potentiale 1657. Ærlig Klopp, vi var ikke gode nok 1651. Mourinho, vi kontrollerede kampen uden at have bolden 1625. Lund, stolt over at have fået debut 1624. Mikanovic efter jubel, det er normalt 1558. Rashford og Lukaku bag United sejr over Liverpool 1531. Startopstillinger. Silkeborg med 4 ændringer til kampen mod Hobro 15-19. Ronaldo sikrede sen real sejr mod Eibar 15-04. Bo Henriksen, vores dødbold skal gøre ondt på Brøndby 14-43. Spansk journalist Griezmann sender konen på boligjagt i Barcelona 14-11. Higuain takker Buffon, han hjalp mig ud af min krise 13-40. Dagens spilleforslag mangler PSG både Gnistern og Cavani 12-50. Fransk avis, PSG prøvede at annullere Reals escort kørsel til kampen 12-41. Klopp, vi er klar til at bruge store penge til sommer 12-11. Messi pillede ud af truppen mod Malaga, er blevet far for tredje gang 11-39. Optakt Hobro IK, Silkeborg IF 10-44. Trænerlegend med hård kritik af PSG, dårlig attitude og ingen plan 10-32. Klopp vs Mourinho, det gode mod det onde 10-19. Dagens dobbelt, få mål mellem Malaga og Barcelona 10:15. Mourinho, Alexis mangler stadig at nå topformen 9-59. Lørdagens rygtebørs United med på jagt efter ny midt forsvarer 9-27. Roma sejrede sikkert mod Torino 09-03. Kent Nielsen, vores klart dårligste kamp i foråret 09-03. Fredagens rygtebørs opdat PSG vil have Pochettino 09-03. David Nielsen, vi har spillet et rigtig godt forår 09-03. Lyngby træner, vi skal være klar på Sønderjyskes omstillinger 09-03. AGF snuppede sejren i Odense 09-03. Bedst og værst, Stags hovedstadsmål sikrede sejren 09-03. Hobro Midt Silkeborg har nogen profiler, som kan gøre ondt 09-03. Daniel Vaz misser Atletico Madrid kamp med rygskade 09-03. Dortmund forlænger med Marco Reus 09-03. Kian Hansen inden FCN Brag, vi skal gøre det, vi er gode til 09-03. Startopstillinger, AGF sender spillemand og giver på bænken 09-03. SIF profil inden Hobro opgør, skal tage sig Kirkevold 09-03. Julemand, vi stiller op som underdogs mod de bedste 09-03. Bo Henriksen, Brøndby er uden sammenligning Danmarks bedste hold 09-03. Optakt AC Horsens Brøndby IF 09-03. Carlsen. Så blev var officielt 09-03. 13 skarpe til lørdagens tips 13-09-03. Power ranking i Superligaen. Brøndby er tilbage på toppen 09-03. Bør Superligaen indføre en All-Star kamp 09-03. Opstod med sorte pære sidste år. Nu skal vi i top 6 09-03. VM drømmene vil se udeladt af det polske landshold 09-03. Overblik. Her venter dramaerne inden slutspillet 09-03. Sund økonomi giver ro på Bo Henriksens bagsmæk fuldstændigt genialt 09-03. Tipling. Horsens kan skabe chancer ud af ingenting. 09-03. Leder. AGF og deres Superliga-kolleger begår en kæmpe fejl. 09-03. Dagens spilleforslag. Monaco holder Champions League-kursen. 09-03. Flere spillere på vej til at investere i Lyngby. 09-03. Sønderjyske keeper har det sjovt igen på fodboldbanen. 09-03. Vejle træner. Danske fodboldspillere mangler sult. 09-03. Van der Vaart om Ibrahimovic. Han troede med at brække mine ben. 09-03. Optakt op Randers FC 09-03. Michael Gravgaard er færdig i Randers FC 09-03. Mugtak håret til månedens spiller. Se Larsen overrække ham prisen 09-03. Godt nyt for